forældre. Fredag den 23. oktober går vi en tur i skoven og besøger trolden. Vi tager selvfølgelig kanel med, så den ikke spiser os børnene. Skal derfor huske varmt tøj og sko, støvler, der passer til vejret. Når vi kommer hjem, spiser vi boller, drikker varmt kakao, mens vi læser i lille Virgil. Med venlig hilsen Louise.